Ja, vi vil bare sige rigtig hjertelig tillykke her fra London. Det er jo desværre så kan vi ikke komme. Desværre så kan vi ikke komme til Danmark og fejre sammen med jer, men well done, Lisette. Det var jo rigtig, rigtig godt, og vi glæder os rigtig meget til, at vi kan få lov til at se jer in person også. Ja, for dem, der ikke ligesom kan regne det ud, så er det her The Mørtner Bedroom Webcam Shop, men huset er fuld af fødselarer nede i vores stue, fordi Anna bliver 16, og er der noget, du vil sige til sagen? I just want to say, Lisette, congratulations on your achievement, and we're really thinking of you, and we just wish we could have been there to celebrate with you. We're very, very proud of you, and can't wait to see you in the summer. Det er nemlig rigtigt, så det må vi lige skåle på. Skål alle sammen! Ja, skål! Hej hej!